Goddag. Goddag. Ja. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode. Jeg vil lige meddele, at det er ikke... Jeg prøvede at optage nogen i går. Og selvfølgelig glemmer jeg at tænde for mikrofonen. Men, som jeg har snakket om i mange andre tidspunkter, nogle andre videoer om at lave sådan en liste med hvad jeg skal spille, eller ikke med hvad jeg skal, hvad jeg skal gøre, inden jeg starter med at optage. Det er første, sætte sådan en skilt på døren, sådan familiemedlemmer ikke kommer ind og afbryder. 2, tjek dit USB-stik, sæd i, og der er ikke noget på, og det ved jeg, fordi jeg slettede hele, fordi der var ligesom ikke nogen lyd, og ja. Så skal jeg tænde mikrofonen, skal jeg teste lyden, om der kommer nogen lyd igennem, og så skal jeg tænde controller, så skal jeg starte. Fordi nu er der været alt for mange videoer, som er gået til spilde, på grund af fejl. Og det er mega irriterende. Nu tænker jeg, laver kraftedeme sæde. Så det er ikke fordi det var noget specielt. Nogle af dem gik mega dårligt af optagelserne. Eller de gik, så optagelsen var ikke dårlig, men selve gameplayet var meget dårligt. Så jeg blev meget meget sur. Det kan vi måske virke underholdende, men det var meget irriterende. Team Deathmatch. Åh, her. Sådan der. Nå, lad os se. Forkert klods, jeg skal 6'eren. Fordi... det lavede jeg nemlig også en video om, hvor det gik op for mig, det var gået galt. Jeg har nemlig lavet sådan en klasse, hvor er to store våben. Så har jeg desværre ikke nogen nades eller noget, eller i den stil. Scheisse. God teammate. Shit. De er sgu nogle små campersvin. Campingsvin. Campister. Hele bundet. Men ja, jeg har forændret lidt på mit Satcom uplink enabled. På mit udstyr, mikrofonen, hvordan den sidder. Ej! Satans! Troede lige, jeg havde ham. Jeg skal lige vende mig sådan her, fordi det er et nyt våben. Jeg kan selvfølgelig altid tage et andet, hvis der er et, der behærmer bære. Ah. Damn it. Friendly SATCOM active. Friendly SATCOM active. Og som I kan se, når jeg har fået et vis antal kill. Wow, shit! Hvad er det for noget... jump style?
Åh, det kan jeg godt huske. Det kan jeg huske, det øvede mig på sammen med en kammerat og min fætter og alt muligt. Men hvad fanden var det for noget? Altså bare... Walla yalla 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 yalla. Oh shit. Area clear. Area safety. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det, men... Ja? Yeah. Går der, så jeg lige at teste... Oh shit! Så jeg lige at teste noget med noget livestream, altså, lige fik sat det op. Og det, det, altså, det ser ud til at virke, der er lige, der er et eller andet, jeg skulle gøre, som... Jeg ikke kan huske, hvordan jeg gjorde, men jeg fik det gjort. Nå ja, det er bare... det kom jeg da lige i tanke om. Fordi at jeg har prøvet før at... Alina der vil... jeg vil prøve at sætte op. Friendly Trinity rocket inbound. Og det har så medført at lige snart jeg så begyndte... Fordi jeg skal gøre det på sådan en speciel måde, så jeg skal trykke optage. Satcom uplink enabled. Good job. Report to what the fuck? Hvad var det der for noget, der skete? Jeg ved ikke, hvad det... What? Men i hvert fald, så har den, den måde, jeg skal gøre det på, det er ved, at jeg i princippet optager det, og så laver jeg et preview, altså et live preview af, hvad der sker på min skærm, og det tager jeg så i princippet og optager det felt og viser det preview, hvis I forstår det. Så, ja. Yeah. Så er det sådan, ja. Håber I i hvert fald forstår det, hvis det interesserer jer. Og det har det med, at når jeg så går i gang med at trykke der optage for at lave det der preview, så stopper den simpelthen med at vise noget op på min skærm. Jeg har ikke sådan rigtig fundet ud af, hvorfor det sker, men jeg ved i hvert fald, at den ikke gør det, når jeg ikke har to stik i IM, fordi der er nemlig to USB, hvis den ikke får nok strøm, men den får åbenbart... Det, jeg vil ikke sige, jeg tror vel ikke, den kan få for meget strøm. Men jeg skal i hvert fald kun have et i. Sådan er det. Og hvis det hjælper, så er det jo fint. Men ja, det det er lige noget, jeg skal lege med. Fordi jeg har også overvejet at købe et nyt webcam. Ikke et, altså det skal være, selvfølgelig være et HD, men det skal ikke være særlig dyrt. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan her to webcams. Jeg ved ikke hvilken gavn det skulle gøre, men Team Deathmatch. Jeg kan prøve det. Time to work, soldiers. Det kræver lige lidt fokus her. Altså hvis der er meget fight her. Der er sgu alligevel lidt koncentration. Oh shit, hvad sker der for at jeg rammer ham der?
Hvad sker der for, at jeg kommer ham der, man? Jeg skulle lige til at trykke. Nej, hvor er det træls. Ja. Lang tid før de skulle ikke lov til at leve. Ahaha. Enemy satcom spotted. Boom! Nej. Det gik sgu så godt. Det gik fandme så godt. Ham der, han er skrap. Men jeg får ham en gang, men han er... Han deler en dyt med os irriterende. Boom. Fuck han. Så godt gemt, jeg skulle heller ikke der. Hvad fanden sker der for? It fucking froze. The cozy froze. Så man ikke kan ældre det. Oh shit. Kill that fucking dog. Satcom spotted. We're in the lead. Whoa! Det gik sgu godt der. Og så får man reflex. Og så dør du! No! She's down, motherfuckers. Satcom uplink enabled. Den er sgu meget dejlig, den her. Altså, den kan jeg godt lide. Den minder lidt om den orange, jeg havde, men den her, altså... Jeg ved godt, den her farve og sådan, men altså... Den... Og jeg kan godt lide, at jeg skal være lidt sådan vaks på fingrene. Ej! Hvad var det for noget? Ja, okay, fair nok. Jeg troede bare, at noget rundt om hjørnet, det var derfor. Jeg sådan lige tænkte, hvad fanden? Pjot, hvad der? Jeg ved ikke, hvad. Ja, det var for noget svensk. Det var for, what the fuck? Fedt ved det her sigte, det er, at det selvfølgelig zoomer ind, men
super. Men du kan også se siderne der. Der bliver det ikke sådan det, der hedder blur. Det er ikke blur i siderne. Hvem fanden render rundt med rocket launcher, altså? Jeg skulle lige glæde, om det var en af vores teammates. Ah! Man skulle heller ikke holde øje med alle på en gang. Victory! Skide godt. Det er de der våben, jeg snakker om, jeg tidligere havde. Men ja, det var to games. Det blev ikke helt på 20 minutter, tror jeg ikke. Det var sådan en lille kort en, men I fik lige set noget af det nye der. Så det er jo rart. Stonehave næste gang, glæder jeg. Den er fucking lovely. Tak for denne gang. Ses næste gang. Hey. Tuesday. Fuck ham, man! Han skal fandme ikke rende rundt, man! Hør kæft på, man!